Jeg har pludselig skabt noget helt fantastisk. Den stak. Se den gro. Isa, nu er det meningen, at vi skal... Ikke spor perfekt og ikke symmetrisk, men hvor er den smuk. Helt min egen. Hvad mere må jeg kunne? Kom nu her, kom nu her. God snak, kom nu her, kom nu her. Et knus, kom nu her, kom nu her. Doktor, kom nu her, kom nu her. Jeg har skabt roser, alle nyder. Blomster, flor giver øjet hvile. Indtager smukke attityder, men kan mere end bare smile. Hvad må jeg kunne lide her og nu, hvis bare jeg gjorde, hvad jeg fik lyst til? Hvor du på vej hen? Hvis jeg forstår, at jeg er god nok uden alt det perfekte. Bare glem, hvad jeg er, for nu vil jeg være en vild orkan af hakaran, der tager til at gå Stort langt i af. Det er sagen. Har altid villet klatre op i en palmetop. Det gør jeg nu, men mere må jeg kunne. Hvis mine drømme gav os drømme af sol, du den må vi rømme fra, for den er glad for kød. Jeg synes, jeg skal summe af en helt ny lyd. Jeg er træt af det pæne i verdens brød. Ny glød. Der var et stort eventyr, troede jeg. Det var alt, hvad jeg så. Angst når de røde blomster. Bare nu kan du være far, når de lyes, de hæfter jeg på. Hvor langt kan du nå? Lige så højt jeg vil gå. Kom så. En vild orkan af hakaran, der tager til at gå langt i af. Det er sagen. Har altid villet klatre op i en palmetop. Det gør jeg nu. Hvad mere? Hvad mere? Hvad må jeg kunne, hvis jeg skulle gøre her og nu, hvad jeg har lyst til? Stanse min chance. Hvis jeg forstår de ting, jeg når, behøver ikke være perfekte. Og jeg er stadig ret sej. Hey venner, jeg kan stå i vej. Her kommer jeg med tablet på jer. Husker op i dit sind. Du kan benytte, for din støtte var præcis, hvad jeg skulle bruge. Men mere må jeg kunne.